Ja, så. Ja, det var godt, jeg fik den hat med, og det bragte mig da kun uheld. Først var det low battery, så kunne man ikke høre musik længere. Og så stoppede bussen sådan ret bræt, og så begyndte folk at gå ud og sådan noget, og så tænkte jeg, så ville jeg sgu da også ud, hvad skulle jeg se herefter, hvis ikke vi kører videre. Så var en kæmpe hul forrest, i forruden. Ja, det kommer nok ikke til at køre lige nu. Så må jeg gå resten af vejen. Så fanden, og så skal jeg på toilet selvfølgelig. Så siger jeg, jeg kan sgu lige... Jeg kan ikke give det første og det bedste, og jeg vil gerne lige lægge til... Nej, men nu ser jeg her, fordi nu, så kunne jeg sgu ikke holde mig mere. Der er ikke nogen chancer for det, vel? Ja, det ved jeg ikke, men... jo, det ved jeg godt. det har ikke været sjovt, men... det er noget af det. Det var bare dejligt. Hygge!